Hjertet er en muskel, som er inddelt i en højre og venstre halvdel. Hver halvdel er opdelt i et forkammer og et hjertekammer. Mellem forkammeret og hjertekammeret er der en klap, der kaldes en hjerteklap. Hjerteklappen sikrer, at blodet løber den rigtige vej gennem hjertet. AV-knuden forbinder forkammer og hjertekammer. Den sender elektriske signaler, som får forkammernes muskelceller til at trække sig sammen, så forkammerne pumper blod ned i hjertekammerne. Det blod, der kommer gennem kroppen, er fuld af ilt og CO2, og når blodet er blevet afleveret til cellerne rundt omkring, løber blodet tilbage i det, der kaldes vener, og her er blodet iltfattigt, men rigt på CO2. Blodet løber ind i hjertets højre forkammer og derned i højre hjertekammer. Her pumpes blodet til lungerne. Hjertets egen blodforsyning sker gennem kranspulsårerne, som ved forkalkning kan give anledning til blodpropper. Når blodet har passeret lungevævet, er blodet igen iltrigt, og herefter løber det hen til venstre forkammer i hjertet og dernæst hen til venstre hjertekammer. Efter denne fase pumpes blodet afsted med et højt tryk til alle cellerne rundt i kroppen. I højre forkammer sidder der det, man kalder en sinusknude. En sinusknude er noget, der sender elektriske signaler, som får hjertet til at slå. Antallet af hjerteslag kaldes en puls. Hjerteaktiviteten varierer meget i forhold til, om man er aktiv eller hvilende. Hvis man er aktiv, sender hjertet oftere blod med f.eks. ilt og glukose ud i kroppen. Mængden af blod, som hjertet kan pumpe ud per slag, er det, man kalder for slagvolumen. Ilten, der skal rundt i kroppen, er vores indåndingsluft, som først passerer luftrøret. Derefter deler luftrøret sig i 2 bronkier, som fører luften ud til hver lunge. Efter passagen gennem bronkierne vil luften forgrenes til bronkiolerne. Bronkiolerne ender ud i små luftrum, som kaldes alveoler. Alveolerne er blomkålsformede, hvilket gør, at overfladen på lungen bliver meget større. Det er en fordel, da ilten passerer gennem denne overflade og bliver overført til de meget fine blodårer, der kaldes kapillærer. Den luft, vi indånder, indeholder ca. 21% ilt. Ilten fordeles i blodet via en diffusion af ilt fra alveolerne til blodårene, hvor der samtidig sker en diffusion af CO2 fra blodårer til alveoler. Lungerne er der, hvor vejrtrækningen, også kaldet respiration, sker. Det, der sker, er en udveksling med ilt fra luften og kuldioxid fra blodet. Vejrtrækningen sker ved, at der er nogle muskelsammentrækninger i mellemgulvet. Derudover er der nogle muskler, der sidder ved ribbenene, som gør, at brystkassen udvider sig, og vi på den måde får indåndet luft udefra. Ilt er det, vi skal bruge til at forbrænde i vores krop, og CO2 er vores affaldsprodukt. Det store kredsløb går fra venstre hjertekammer ud til legemet og derefter tilbage til hjertets højre forkammer. Det lille kredsløb går fra hjertets højre hjertekammer ud til lungerne, hvor iltning af blodet sker. Derefter tilbage til hjertets venstre forkammer. Blodet er sat sammen af røde og hvide blodceller, blodplader og den klare blodplasma. De hvide blodceller udgør immunforsvaret, og deres opgave er at finde og tilintetgøre udefra kommende bakterier og fremmede celler, som kan gøre os syge. Blodplader sørger for at lukke et sår, og blodets opgave i helhed er at føre ilt rundt til kroppen. Det foregår ved, at der sker en diffusion. Det er de røde blodlegemer, der står for denne proces. Der vil hele tiden nedbrydes og opstå nye røde blodlegemer, og de røde blodlegemer opstår i knoglemarven og nedbrydes i milten. Indhold af røde blodlegemer måles i hæmatokritværdi, som angiver indholdet af røde blodlegemer i procent. Det iltede blod føres i den store pulsåre af aorta, der løber ud fra venstre hjertekammer. For at sikre sig, at kredsløbet fungerer optimalt, kan måle blodtrykket. Dette indikerer, hvor mange gange hjertet slår, og dermed hvad det systoliske blodtryk er. Det tryk, blodet flyder afsted med mellem 2 hjerteslag, kaldes diastolisk blodtryk.